Så dit øje? Du græd. Græder ikke. Hvor skulle tårer ned? Jeg kender. Nå hej, vi startede. Ja. Jeg vil bare lige sige, at jeg elsker Facebook. Jeg elsker YouTube. Og jeg elsker min familie, bortset fra min lille søster. Og ens lille søster hedder Amanda kender ikke engang, hun hedder Amanda. Jo, det gør jeg. Kender en, men det er en bekendt en. Min lille søster hedder Vicky, men det ved I også godt. Mille. Vicky, det er om snakke til mig, når jeg laver video. Cecilies lille søster hedder Amanda. Hende kender jeg ikke, vel? Jo. Nej, jeg har mødt hende. Har du ikke mødt hende? Jeg har mødt hende, det er ikke andet. Så kender man ikke folk. Jeg ville ønske, at jeg var enebarn nogle gange. Hej, Vicky. Hej, baby. Prøv lige komme med den. Giv mig den. Ups. Ej, Mille. Undskyld, skat. Se, det er min kat. Er det ikke sød? Tarzan. Altså, Mille. Tarzan kan altså ikke lide det. Jeg ved ikke, om Tarzan er. Det er Snoopy. Så er det Tarzan, der står ude på balkonen. Prøv. Du skal have et bad, skal du? Kom ind, skat. Kom ind, skat.